Thomas B. Thriges-Gade bliver omdannet til by. Gaden har i mange år fungeret som den primære nord-sydgående trafikåre, men nu kan trafikken finde nye veje udenom bymidten. Ringvejen rundt om Odense blev fuldendt med indvielsen af Odins Bro den 15. juni 2014, og bymidten kan nu aflastes for gennemkørende trafik. Nu skal der bygges på gaden, så områdets ældgamle gadestruktur bliver genoprettet, og den østlige og vestlige bymidte bliver bundet sammen igen. Gaden skal omdannes til en levende og grøn bydel med boliger, erhverv og underjordisk P-anlæg. Thomas B. Thriges-Gade blev lukket for biltrafik på stykket mellem Østre Stationsvej og Nørregade den 28. juli 2014. Nu starter den første og nordligste etape af gadens forvandling. For hver P-plads, der nedlægges i byggeriet, oprettes der mindst én erstatningsplads i området. Cykler og gående kan stadig komme frem langs hele Thomas B. Thriges-Gade. Første etape i byggeriet er den nordlige halvdel af parkeringsanlægget, som også danner fundamentet for de kommende huse. Letbanen anlægges i takt med byggeriet skrider frem. I 2016 står den nordlige P-kælder færdig. Den tages straks i brug. P-kælderen servicerer både gæster til bymidten og besøgende til det færdigbyggede musik- og teaterhus Odeon. Byggeriet af de kommende bygninger går i gang. Der bliver bygget mange boliger, men også erhvervslokaler og et mindre antal butikker. Den korte tunnel, som skal forbinde den nordlige P-kælder og den sydlige P-kælder, bliver bygget og står færdig i 2017. Byggeriet af et nyt H.C. Andersen eventyrhus går i gang i Lottes Have. I 2017 går tredje og sidste etape af omdannelsen i gang i Torvegade og på Albani Torv. De sidste huse bygges færdige i den nordlige etape. Parkeringsanlæg og fundamenter til de to store karréer i den sydlige etape bliver bygget i én sammenhængende byggeproces. Byggeriet er tilrettelagt, så det tager kortest mulig tid at færdiggøre. Den færdige P-kælder får 5 op- og nedkørsler og mange opgange med trapper og elevatorer til gadeplan. Letbanen får 2 stop i området. Et ved Skulkenborg og et ved Rådhuset. De sidste bygninger i tredje etape bygges færdig og tages i brug. Odense har fået en ny bydel med underjordisk parkering, kulturattraktioner og grønne byrum. Området består mest af boliger, men også af et hotel, erhvervslokaler og butikker. De gamle forbindelser på tværs af bymidten er genetableret, og Overgade og Vestergade er igen et sammenhængende handelsstrøg.